Hej bloggen. Så er jeg på den igen. Nu er det blevet søndag. Og det er altså jeg er sluppet afsted med at tage en festtur igen. Det er dejligt. Det er fedt. Jeg glæder mig. Det er ved at være en uge. Nej. 2 uger siden, at jeg faktisk har fanget en havørred. Og det er taget ud for at se, om jeg ikke kan gøre et eller andet ved i dag. Klokken den er 6:30 om aftenen. Vi er i juli måned, og det er super lækkert vejr. Det er dejligt, det er varmt. Jeg har t-shirt på. Jeg ved ikke, om havørrene synes, det er lige så dejligt. Udover årstiden og temperaturen, så har jeg et andet problem. Jeg ved ikke, om det er et problem, men det er i hvert fald en udfordring. Der har de sidste par dage været rigtig hård pålandsvind herude, hvor jeg skal ud fisk nu. En pålandsvind på op til 10-12 sekundmeter. Den har så lige vendt i morges, og nu har den gået sydgående det meste af dagen. Så det bliver lidt spændende at komme ud og se, om jeg overhovedet kan fiske det her vand herude, jeg drømmer om at fiske i dag. Enten så er det en genistreg, og så har jeg det hele for mig selv, og fantastisk, og alt er godt. Og ellers så kommer jeg til at gå hjem uden at fiske. Og det... Det kan godt være lidt øv, især fordi, at den her plads, jeg er på vej ud til, der er en god gåtur her på små 2 kilometer. Så det er ikke sådan en plads, man lige kommer til. Men det er jo de chancer, der nogle gange gør, at man render ind i noget fantastisk fiskeri. Og hvis ikke man tager nogen chancer, så sker der heller ikke noget. Så jeg er herude, og jeg prøver at give det et skud. Og så ser vi, hvad der sker. Det er planen. Så er vi lige kommet ud på spottet her, og forholdene de ser super, super fine ud faktisk. Der har lige været et ordentligt regnskyl, og vandet det er klart, men der er sådan en let grums i. Helt perfekt. Så nu ser vi en gang, om ikke der er en rigtig stor, flot havørred herude. Fisker med svømmel i 22 gram, i sådan en naturlig farve her. En af mine favoritter. Fisk? Hvad er det? Nå, nu er vi lige på vej ud igen her, efter at have siddet op på land og ventet på, at det her lyn og det her torden, det drev over. Så nu er det drevet i hvert fald delvist over igen. Og desværre så er vandet fuldstændig grumset lige her. Det var kun en lille lomme herover,
som ikke var grumset. Men jeg tror, der ligger nogle forskellige lommer af klart og grumset vand herude. Og de lommer, de kan godt af til at holde nogle fisk. Så jeg fisker altså lidt alligevel, selvom at det er sådan lige til den gode side her. Ja, fisk, fisk, fisk. Ja. Der var fandme fisk her i grumset. Der var fandme fisk her i grumset. Hvad fanden sker der? Det havde jeg sgu ikke regnet med. Hvad fanden? Det var ikke her, jeg havde regnet med, de skulle være. Ikke i så grumset vand. Det var sandt. Nå, så var der fisk. Her er det grumset vand. Det er altså sjovt, det er virkelig, virkelig grumset det her vand. Prøv at se, man kan ikke engang se mine støvler nede i vandet. Utrolig grumset vand, men der er altså fisk i det. Det er ellers sjældent, jeg bryder mig om at fiske i så grumset vand her. Men der var altså en lille fisk her på... Ja, den er vel lige under målet. Det vil jeg tro, den er. Mellem 30 og 40 cm. Ikke en stor fisk, men en fin sommerfisk her. Så den får sin frihed igen her lige om et øjeblik. Nå. Jamen hvis der er... Hvis den der er der, så er der også en, der er større herude. Så er der også en, der er større et eller andet sted her. Ja, ja. Åh, den er god. Den er god. Den er kæmpe. Ja. Åh, Nora. Fuck. Ja, så er der god fisk. Så er der kraftede med en stor fisk på, mand. Så er der kraftede med en stor fisk på, mand. Åh, den her, den er god. Det er fisken. Ja, Nora. Den er over 70, mand. Det her, det er fisken. Det er fisken. Det her, det er fisken. Det her, det er fisken. Den har rullet sig rundt om linen her. Nej. Den røg ud af nettet. Den har rullet sig rundt om linen. Den har rullet sig rundt om linen. Fuck, den er stor, den her.
Ja, det er fisken den her. Det er fisken. Den er over 70. Den er over 70. Det her, det er fisken. Åh, jeg havde den inde i nettet, mand. Den røg ud igen. Åh, den er fucking stor, den her, den er. Åh, den var helt forvirret, den lagde sig på ryggen. For den havde lige en rundt om sig. Ja, den er kraftedeme stor, den her, den er. Ja! Ja! Fuck Nora, det er en 5 kilos fisk. Det er en 5 kilos fisk. Hvis ikke det her, det er en 5 kilos fisk. Prøv at se, hvor lang den er. Prøv at se, hvor stor den er. Prøv at se, hvor lang den er. Shit, man. Nej, hvor er den stor. Ej, hvor er den stor. Nej. Ej, hvor er den stor. Så lykkes det altså. En fuldstændig sindssyg fisk på sømmet her. 72 cm i en helt vild kondition. Den er godt nok vild, den fisk her. Den fortjener altså sin frihed igen. Ej, hvor er den flot, mand. Prøv lige at se en fisk. Den får sin frihed igen. Det fortjener den. Så vi sætter den fri igen nu. Yes! Fuldstændig sindssyg oplevelse, og fuldstændig fantastisk fisk. Altså, en virkelig, virkelig, virkelig tyk fisk på 72 cm. I den her fantastiske, flotte overgangsfarve. Jeg er målløs. Jeg er tom for ord. Og jeg kan ikke fiske videre nu. Jeg er så mæt af den her oplevelse, og jeg har fået den fisk, jeg kom efter. Så jeg kalder den nu. Jeg kalder det her for en dag. Selvom at vi kun har fisket en times tid, så lader jeg det være det. Ja. Imponerende kort fight. Altså virkelig, virkelig kort fight. Det er ligesom om fisken ikke rigtig forstod, hvad der foregik. Den rullede sig og fik alt linen rundt om sig. Det var meget, meget intenst. Kort, men intenst. Det var ligesom om, at... Jamen, jeg ved det ikke, men det var virkelig, tosset. Fisken tog sømmet i 22 gram i den rød-sorte farve, der hedder Dull Sunrise. En af mine yndlingsfarver. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal sige. Tak fordi I har set med. Næste gang I skal have noget fiskegrej, så prøv at tjekke den hjemmeside, der hedder merchjagt.dk. Der kan du lige nu få 10% rabat. Med den rabatkode, som hedder DAVE10. Og hvis der er et eller andet på hjemmesiden, du ikke kan finde, så prøv at skrive til os, eller giv mig et kald, eller skriv til mig. Fordi vi har altså virkelig mange ting, som ikke er på hjemmesiden. Så prøv at tjekke hjemmesiden ud, hvis I har lyst. Og ellers så bare tusind tak, fordi I har set med i videoen. Det er virkelig fedt.